den død. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Den ligger og lider den her. Nej, den ligger og stiger. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger jo selv de der hyæner. De er jo ikke engang et byttedyr her. De gør sig jo selv til det. Nej, men den er stjålet hans. Den er stjålet tilbage til ham. Nej, det er den kløver på hele tiden, når jeg gør det kommer til at tage flere løn. Det kommer til at være flere. Det er da hvad de kan. Det var det uhyggeligt. Ja, det er det. Det var godt. Ja, det synes jeg ikke så meget sjovt. Ja, det synes jeg, jeg bryder mig heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er det jo. Det er sådan der. Han har garanteret fået siden om det. Det er de gætter, men også det, der er døde. Ellers så spiser jeg sig. Hvorfor er den ikke tilbage til det? Det tror jeg ikke. Der er nok meget, der kommer der en anden. Hvad deres formål er med at gå efter løven. Så det er som om de nærmest jagtede løven, men de er jo ikke i nærheden af at kunne nedlægge den. Altså, så bliver det helt stille. Med et. Eller de opdagede den, at den var død. Ja. Ligesom den viser den. Vi bare se her. Så nu er der ikke nogen pointe med den her. Har du taget et billede af det der, hvor den står der? Tager du et billede med din iPad? Nej, jeg har slet ikke op til det. Det skal ikke. Nej, han er der, vi kigger. Nej, det er også nok for mig. Her kigger den over i, hvad den vil til. Anne, gider du lige kigger den der ned i det der trappe? Ja, det er ikke mere. Nu er du øje på noget igen.